Fremtidens energiformer. Vi har søgt efter nogle problemer ved vindmøller. En af dem er, at de kun kan producere energi, når det blæser. Derfor har vi valgt at finde nogle muligheder, som gør, at de kan lave energi, når det ikke blæser. Vi har tænkt på at sætte solceller op på vindmøller. Man kan sætte en plade op på huset, som har vinklen 35 grader, hvor der sidder solceller på. Dette tårn med solcellerne skal være på en bevægelig plade, som kan dreje i retningen, hvor solenergien kommer fra. Og det kalder vi så solfanen. Det er den, som opsummerer, hvor der er mest solenergi, og kan fortælle tårnen, at det skal dreje til en vis retning. Det der er en fordel, for så skal man ikke transportere energi til møllen, så motoren kan køre. Nu kan man jo så bruge det energi, som ellers skulle have været op til møllen, til en by, nogle huse, eller hvad man nu kan finde på. På en varm sommerdag, så blæser det ikke så meget, og så drejer vindmøllen ikke rundt. Derfor kan solcellerne lave energi. Det laver ikke så meget energi, men hvis det er, at man har mange solceller på mange vindmøller, så laver det jo alligevel en del energi, og al energi skal bruges. En god idé er også at have batteri op på vindmøllen, så solcellen kan oplade det, og hvis det så skulle ske og begynde at blæse om natten, så kan vindmøllen bruge energien fra batteriet til at dreje rundt. Fordele og ulemper. En ulempe ved det her kan være, at når vinden og solen kommer fra den samme side af, så går vingerne ind foran solcellerne og skygger derved for solen. Fordelene. En fordel kan være, at solcellerne laver energien, hvis vindmøllen ikke blæser, drejer rundt. Solcellen laver energien til vindmøllen, så der ikke skal transporteres noget op til vindmøllen. Hvorfor vores produkt skal vælges? Vores produkt skal vælges, fordi det er en rigtig effektiv løsning, som giver energi til flere folk overalt i verden. Og det var så alt,